morgen. Så skal vi ind og se i løberne i dag. Jeg var hjemme cirka kl. 3 i går. Så det var hyggeligt. Så bare ind og se i løberne. Og vi skal mødes med Jesper. Så vi er kommet ind til, ja, hvor man starter mål der. Nu skal vi bare hen og finde Jesper dem, og så skal vi bare se, hvornår vinderen kommer ind. Så er vi på vej hjem og ved at se Marsby. Der er købt en som jeg skal lige have spist inden vi kører. Kører hjem. Det er dejligt at komme hjem. Og så er vi mor igen, der ikke set hende i over 14 en uge nu, tror jeg. Så det er dejligt. Så sidder vi her. Turen går snart hjemme af. Sten, hvad har du fået? Jeg har fået en døner. En døner? Ja. Jeg fik lige en falafel før. Eller nej, en durum. Han havde ikke mere durum tilbage, så jeg må blive en døner, men det er jo egentlig stort set det samme. Ja. Godt med sharpie og det hele, det er, som det skulle være. Det var godt. Det var godt. Turen, der går hjemme af, vi kører stadigvæk i to biler. Følgetaget. Men mindre pauser i dag. Mindre pauser? Ja. Jeg kører. Vi skal hjem og bage kage. Jeg skal i hvert fald. Hjem på kage? Ja, min klasse kræver kage nu. Jeg ved ikke hvorfor. Okay. Jeg kan ikke helt forstå hvorfor, men det gør de nu. Det gør de så. Det er på grund af den her gode tid, jeg fik i går. Så ja, det gør jeg. Jeg synes også, du gør det faktisk også, det er godt nok. Cyklet meget over starten. Kørt med vejløb. Nervøs. Meget nervøs. Jeg var faktisk ikke engang nervøs. Så. Nå, men vi vil tage hjemme. Jeg har min tid sammen med min familie og det. Og her har vi Sten og Eva, så står lige og snakker lidt om turen hernede, hvad de synes om det. Så er vi kommet til Danmark, Sten. Yes. Hvad startede vi med, indtil vi købte til Tyskland? Yeah, cheeseburger. Og hvad slutter vi med så? The Burger King. Og hvad slutter vi så med? En cheeseburger. I Danmark på? McDonald's. Sådan. Hey. Det bliver sjovt at slutte den af med en cheeseburger. Starter og slutter af. slutter den af med en cheeseburger, og vi starter med en. Så det gør vi. Vi ses, Sten. Ja. Tak for den her gang. Helt uden at blive homoseksuel. Vi ses, Sten. Ja, vi ses. Hej. Så kom hjem. Nu vil jeg bare slappe af og hygge med min mor. Min mor har lavet soft til mig. Så jeg er bare glad. Og jeg vil sige, det var en sjov weekend. Og så vil jeg bare sige, håber I så med. Og håber I kunne lide det. Og så vil jeg bare sige, håber I vil se med en anden gang.